Kampsportcentret i Helsinge har i den grad været rungende tom de seneste par måneder. Det skyldes jo covid-19, som i den grad har lukket landet ned. Nu er der dog begyndt at komme lidt lys for enden af tunnelen, og vi er forbi og kigget på den udendørs træning, som der pt. Er i gang i Bushi Karateklubben i Helsinge. Vi fik også en snak med sensei Erling Markussen om, hvad fremtiden nu byder på, hvordan man har håndteret og vil håndtere alt det her med covid-19, og hvilke problemer det så også har givet for klubben, blandt andet rang, placeringer osv. for udøverne. Thank you.
Thank you.